Kokain er en af jordens ældste, kraftigste og farligste stimulanser af naturlig oprindelse. For 5.000 år siden blev kokain brugt af inkaerne i Andesbjergene. Det hjalp dem på hjerterytmen åndedræt, som gjorde det lettere at overleve i den tynde bjergluft. Herhen kom der kokain til Danmark, men der kom også bander, og det betyder, at du er ulovligt at have eller købe kokain. Og nu men det galt ikke, fordi der kom stadigvæk mere og mere kokain. Og det betyder, at kokainpriserne faldt hos banderne. Kokain bliver fremstillet af kokaplanten, som oprindeligt vokser i Andesbjergene. Men planten bliver nu også dyrket i Afrika, Sri Lanka, Taiwan og Indokina. Kokain udvindes af bladene af kogning eller destillation, og hvis man inddamper det, kommer der et krystallisk stof, som er kokain. Man kan indtage kokain på 5 forskellige måder. Den første er at putte det i små baner, og så snifte det med et lille stykke papir. Den anden måde er at putte det op af en væske af en art, og så drikke det. Den tredje måde er at putte det i en gryde, hælde vand over, og så få det til at damme, og så snifte dampen. Den fjerde måde er at putte det i en sprøjte, og så putte det direkte ind i ens blodår, så det kommer lidt lettere ind i blodårene. Den femte måde er at rulle det sammen, og så ryge det. Kokain indtages virker det stimuleret på centralnervesystemet. Puls og åndedræt bliver hurtigere, blodtrykket øges og kropstemperaturen stiger. Søvntrang og appetit undertrykkes. Stoffet giver en følelse af energi, opstemthed og selvsikkerhed. Kokain forstærker følelserne, også følelser som irritabilitet, restløshed, vrede og nedtrykthed. Virkningen af kokain indtræder hurtigt og kortvarigt, da kokain hurtigt udskilles fra kroppen. Rusen var typisk 15-30 minutter for kokain, der sniffes, og 5-10 minutter, når stoffet ryges, og det er det samme som crack eller freebase. En lille time efter indtagelsen af kokain kommer der en nedtur, hvor man er udmattet, irritabel, nervøs og restløs. Kokain er en af de mest afhængighedsskabende stoffer, men det er også en af de mest uindtagende rusmidler. Der er faktisk kun 4% af 16-20-årige, som har taget kokain. Det skyldes, at det er så dyrt, for det koster nemlig 500 kroner per gram. Du bliver nemlig afhængig af kokain efter at have taget det kun 3-4 gange. Der er film, som handler om kokain. Ej, lad os se, hvor mange venner jeg har fået på Facebook. Stadig kunne min mor. Jeg ser, hvor mange likes jeg har fået på mit profilbillede. Der er ingen forandring. Nej, nu skal jeg skole. Skal du teste, hva'? Jeg skal teste. Nej. Hvor mange penge har du på dig? Ingen. Svar! Hvor mange penge har du på dig? 1.500. Hør her. Besøg snemanden. Tag over til snemanden nu. Og alle dine penge på kokain. Okay. Så du har købt det? Ja. Så kom tilbage med det. Okay. Er snemanden her? Ja. Hvem spørger? Herman Pedersen. Hvad vil du her? Jeg vil gerne købe kokain. For meget. 500. Det går nok på tide. Ja. Vent. Hallo, kom nu. Tror du bestiller så nemt, var? Ja. Kom her. Kom her. Du skulle prøve noget på de store, hva'? Der. Det skal nok blive godt, det her. Ja. Snif det. Giv ham.